og der blev bryllup, og de levede lykkeligt til deres dages ende. Snip, snap, snude, så er den fortælling ude. Næste en til. Det var så grueligt koldt. Det sneede, og det begyndte at blive mørk aften. Det var også den sidste aften i året, nytårsaften. I denne kulde og i dette mørke gik på gaden en lille fattig pige med bart hoved og nøgne fødder. Ja, hun havde jo ikke haft tøfler på, da hun kom hjem ifra. Små hænder var døde af kulde. Det var godt, det ikke var mig. Det er jeg også glad for, lille skat. Det er godt, det ikke er dig. Ak, en lille svovlsten kunne gøre godt. Turde hun bare trække en ud af bundet, stryge mod væggen og varme fingrene. Det gik den lille pige på den egen smule. Det var et underligt lys. Den lille pige synes, hun sad foran en stor jernkakkelov med blanke messingkugler og messingtrumle. Ilden brændte så velsignet. Varme så godt. Det var en varm klar lille. Ligesom et lille lys. Hun så lige ind i stuen, hvor bordet stod dækket med en skinnende vind. Den stegte gås fyldt med svisker. Hun strøg i hasten. Mormor havde aldrig før været så skøn, og der var ingen kugle, ingen humor, ingen angst. De var hos Gud.